Halløj, halløj. Og velkommen til, de dame. Håber alle sammen har haft en god weekend. Aften. Ja, jeg har glemt min kaffe. God aften alle sammen. Åh, der var skrab i høn, ja, og der var skrab i icing. Det er simpelthen, det kan jeg godt huske, det var, der er masser. Der har været masser af arrangementer. Vi skal til convention næste weekend. Så. Det bliver desværre den eneste ende over i år. Skål med. God aften. Har alle det godt? Det håber jeg. Alt vel. Vi skal lege med jelly plate her, og så maling i dag. Hvilke papir jeg bruger til det. Jeg har fundet noget gammel mønsterkarton frem, som jeg alligevel aldrig kommer til at bruge. Så det har jeg tænkt mig at bruge til det. Ellers så bruger jeg helt almindelig hvid kopipapir. 250 gram. Det kommer altså ikke så nøje. Nej, jeg kommer ikke til års. Det tror jeg ikke, jeg gør i hvert fald. Jeg har jo valpe, skal I huske. Jeg har sådan noget her, som jeg har haft liggende i overvis. Det er fra sådan nogle kit, jeg har fået. Og dem tænker jeg, at vi skal gøre noget ved. Så dem ødelægger vi. Og så laver jeg noget lækkert karton ud af det, håber jeg. Nej, det gør det ikke. Du har ingen stjerner. Ævkiger. Jamen, vi ved, du er medlem. Så det går nok. Den her gel plate, er der, jeg ved ikke, om der er nogen. Hvis der er nogen, der ikke lige ved, hvad det er, så er det sådan et stykke gelé. Sådan her, se. Sådan et stykke gelégumme. Det er meget, meget klistret. Og den her, den er stor. Man kan få den i alle mulige størrelser. Jeg er så heldig at have sådan en fin sæt her. Fra Dilutions, hvor jeg også har en rund, og jeg har nogle andre hernede. Den der mest normalt, det er sådan en firkantet en. Sådan en har jeg også. Men nu skulle det være lidt større. Så nu bliver det den her gel printing plate. Det, der er sjovt på det her, det er, at man kan lege... Man kan lege, hvad det hedder, den lille trykkerimester her. Med det her. Og det er super sjovt. Man skal have den her gelplate. Så skal man have en rulle her.
Og så skal man have noget maling. Jeg har sådan noget her. Den her, den er fra Bilka. Og de her, de er vist fra Søsterne Green, tror jeg, nogle af dem her. Så har jeg de her plus nogle, de er super gode, de er oppe fra Gavlhuset, de koster ikke ret meget. Så har jeg den her fra Mix Media ting fra Dina Wakely. Og så har jeg dem her fra Tim Holst, det er faktisk dem, der er de dårligste, fordi de er så tynde. Eller hvad man nu skal sige. De er meget let flydende. Så de er faktisk de dårligste til det, så det er bedst at blande dem med noget af det andet. Ellers så løber det helt væk. Der er alt for meget vand i. Men jeg har sådan lidt forskelligt med her. Og nu kan jeg jo ikke løfte sløret for, hvad der er, der kommer af nyheder, men jeg skal bruge noget karton, som sådan er lidt herre noget til et projekt, som jeg skal lave, tænker jeg, torsdag aften i den her uge. Der kommer der torsdagsfilm i stedet for onsdagsfilm, fordi der kommer en ny udgivelse. Så det bliver sådan, det er. Princippet i det her, det er, at man tager noget maling. Og det er fuldstændig lige meget, hvad det er for noget. Nu tager jeg en sort her. Og så dutter jeg lidt ud på min plade her. Og så kan jeg tage noget blå her. Blågrå hedder den her. Og dutter ud på min plade her. Og jeg kan tage en lille smule sølv her. Silver. Og dutte ud på min plade. Pas på ikke at dutte for meget, ikke? Sådan. Så tager jeg min rulle her, og så ruller jeg det sammen. Sådan der. Og man bestemmer selv, hvordan det skal se ud. Der er ikke noget her, der er rigtigt, og der er ikke noget, der er forkert. Og principielt så gør man det, at for at få den her mønster, jeg nu har lavet her, op på papiret, så tager jeg mit karton. Og nu kan vi jo tage den her rædselsfulde orange ting her. Så lægger jeg den på her. Trykker godt ned. Ikke dut for meget. Sådan her. Og så kan I se, så har jeg fået lavet sådan et skønt stykke karton i stedet for. Ikke? Så det er den måde, jeg gør det på. I kan se, der er stadigvæk meget tilbage her på. Så hvis jeg gør det, at jeg tager noget grå og lægger ovenpå. Det første tryk, det er faktisk altid det dårligste. Men det lærer I jo. Efterhånden, som I får leget med det her. Så dutter vi det på. Sådan der. Husk, læg mærke til, at jeg løfter og kører. Og løfter og kører. Løft, kører, løft, kører. Jeg kører ikke bare sådan her. Løft, kører. Så får jeg det lidt sjovere, ikke? Sådan der. Og så kan jeg tage det stykke her nedenunder her, og prøve at lave det, ikke? Sådan. Ja, det er ligesom den første pandekage. Det bliver altid bedre, jo længere tid man tager om det. Se, så får jeg et hernede. Og det er jo lidt sjovere, det tryk der, end det deroppe, synes jeg jo. Ikke? Sådan. Og sådan kan man principielt blive ved. Det er rigtig dårligt at give sig til at gøre den ren ens plade. Nu har jeg den her, jeg kunne så godt tænke mig noget af den her brune, vi havde den nye Scorch Timber. Men nu skal I prøve at se her, hvordan det ser ud, når det er sådan, jeg tager det her. Fordi det er virkelig noget tynd stads, det her. Der, den brune her. Kan I se? Det er meget, meget tyndt. Og det ligesom begynder at lægge sig, ligesom det var vandfarve. Okay. Sådan.
Og egentlig så vil jeg godt have det oven på den der. Fordi jeg kan ikke lide den der. Så bliver jeg bare ved. Sådan, ikke? Og så fik jeg dæmpet den der op lidt. Kan I se det? Nu begynder det at blive lidt sjovt, ikke? Det er meget tyndt. Og det er jo godt til noget. Men I kan se, det ligger her som et lag. Nu kan jeg tage, blive ved med at lægge på. Og så kan jeg bruge det, vil jeg sige. Sådan der. Så kan jeg begynde at lege med det her. Fordi det kan godt være, at jeg gerne vil have lidt tekster på. I ser her nogle tal her på en stencil. Hvis jeg prøver at tage en sort her, så kan jeg lægge den sådan lidt her udenfor. Så. Og så kan jeg give mig til at farve lidt med noget sort her på min rulle, ikke? Og så kan jeg lige huske at lave det spejlvendt, fordi den vender jo om. Så kan jeg gøre sådan her. Sådan. Ikke? Så kan I se det. Så har jeg sådan et mønster på. Jeg kan også tage en sådan skumfidus her. Og lave noget skumfidus mønster. Sådan, ikke? Og så kan I se på pladen her, der har jeg så lige pludselig et helt andet mønster på. Kan vi tage den der blue-gray igen og komme lidt ned herover. Og så kan jeg jo prøve at tage den her, der hedder pine gray. Den er lidt mørkere, den her. Og jeg kan så komme lidt på min rulle. Men husk nu, der ikke er noget af det her, der er forkert. Og så lægger jeg det her ovenpå. Så finder jeg lige et stykke karton her. Kan vi tage den her med hjerterne på, for eksempel? Så kan jeg lige vende de hjerter rigtigt, hvis det er sådan, jeg kommer til at kunne se det. Sådan. Så. Prøv lige at se her. Er det ikke et fedt stykke karton lige pludselig? I frem for det der. Det synes jeg jo. Og I kan se, jeg har en hel masse tilbage hernede på mit ark. Okay. I ser det? Der er en hel masse tilbage hernede på min Og det er jo super godt med det, fordi det kan jo komme på det næste tryk. Så kan jeg jo eventuelt lave noget med noget grønt på. Det her, det er akrylmaling. Det er super nemt at få af igen. Ja? Så der er ikke, det er ikke spor svært at have med at gøre. Og ens fingre bliver altså også rene igen, når man vasker dem, ikke? Så behøver ikke at være så bange for at få beskidte fingre. Nu kan vi tage lidt af noget grønt herover. Jeg tager lige lidt af den grå her, fordi det grønne herover, det er meget tyndt. Ja?
Så jeg kommer lige noget meget tyk grå på. Det her er meget tykt, det her. Det er så tykt, det ikke kan komme ud af flasken i hvert fald. Sådan. Og så kommer jeg lidt af, hvad har vi, Forest Moss her. Kommer jeg lidt af den på. Sådan der. Se, så får jeg sådan en grønlig en her, ikke? Sådan army-grøn-agtig noget. Ja. Den er fra det her. Jeg har sådan et sæt her, Britta. Fra Dina Wakely. Der er en rigtig stor en. Så. Så prøver vi at se, om vi ikke kan få lidt mere af det her af. Sådan. Så tager vi det øverste heroppe på den her. Okay. Sådan. Det er sådan principielt det, man kan med en gelplate, det er, at man kan trykke sit eget papir. Så skal I se her. Så får jeg sådan en her. Okay. Hvor jeg har nogle af teksterne og sådan lidt hernede. Ikke? Og der er jo stadigvæk noget tilbage på pladen her. Så man kan simpelthen bare blive ved. Indtil man ikke synes, man gider at have det her tryk mere, ikke? Prøver vi at give den lidt af det her. Så. Og så har jeg også, man kan bruge hvad som helst. Jeg har taget nogle af mine, de her embossingfoldere med her. Og der er jo også en masse mønster på. Så dem lægger jeg bare ned her ovenpå. Og så får jeg det mønster ned i min maling hernede. Sådan der. Og så har jeg det jo også her på. Det kan jeg bare vaske af bagefter. Og nu har jeg det her nede på min mønster hernede. Og så prøver jeg lige at finde noget her. Hvad har vi her? Den her, måske. Tarnis brush her. Det er sådan noget metallic. Og den tror jeg, vi skal have lidt grå i, fordi ellers så går der lidt ged i det. Tænker jeg. Det var sort. Hvor blev min grå af? Der. Sådan. Sådan. Nu kan jeg prøve at tage et stykke hvidt karton, og så kan I se, hvordan det bliver på et stykke hvidt karton.
Sådan. Så. Se. Sæt den sådan der ud. Det er jo super, super fedt. I kan se her, jo længere hen man kommer, jo mere grungy bliver det, ikke? Den her, den er meget federe end den her, synes jeg jo. Fordi nu kan I se, jeg har rester af det hele på den her. Og jeg kan sådan lige se de der møtrikker og sådan noget her på. I vil kunne se, at det er sådan der rester af alting. Og den her, den er også sådan lidt blank og gelplate-agtig. Så. Så hvis jeg nu skal redde de her, ikke? Så klør vi lidt på. Her er en eller anden grå her. Der. Og så har vi noget sølv et eller andet sted. I er godt med, ikke? Og vi kan også godt tage en lille smule af det der bronze her. Bare lige for at hå. Bare for at lege lidt med tingene, ikke? Jeg ved ikke, hvordan det her det bliver, men det ser vi på. Sådan. Så tager vi lidt af den, den blålige her. Ja, I er meget optaget af, at I er meget stille. Altså, der er jo ingen regler her, vel? Det kan I godt sådan regne ud, ikke? Altså, regler er der ingenting af. Man gør, hvad man vil. Så prøver vi at finde en anden stencil hernede. Der er en med nogle tal på her. Og husk nu at vende de her og omvend de her stencil her, ikke? Og så kommer vi lidt og alle de her stencil, de kan nemt vaskes af med med hvad det hedder. Ja, altså det er jo sådan noget, jeg ved ikke hvad det er for noget materiale, men jeg tror faktisk det er derfor at de er så dyre, de holder jo altid. Det er jo ikke nogen, man køber jo en, og så har man en. Det er jo ikke en, man sådan render og skifter, vel? Man har den jo hele tiden. Men jo flere lag, man kommer på, jo sjovere bliver det her. Ikke? Vi at se, om vi kan få det her til at blive pænt. Sådan.
Jeg tror, den, de har hos gavlhuset, den, jeg ved ikke, den er ikke så dyr, er den. Se lige her. Så fik vi sådan en her i stedet for. Og den er jo lidt sjovere. Jeg har været i Rema Bente, ja. Synes I ikke, det er sjovere? Det synes jeg. Og se, nu har vi sådan en gel plate igen her, som er, har det rigtig godt. Ja, det er bare blank, fordi jeg kommer metal i. Men det kunne godt ligne sådan noget betonvær. Så prøver vi lige at tage det her af. Og lad endelig være med at gøre den der ren. I hvert fald ikke før I er færdige med at lege. Og det er vi ikke endnu, fordi nu skal vi prøve over i nogle andre farver her. Og se om vi ikke kan få lidt lyseblå lidt ud af det også. Nej, der var ikke udsolgt. Der var faktisk nogle stykker her i Hammel og Omegn. Kan vi se her, den her, den er sådan lidt spækkelæg-agtig. De her plusfarver her, de er altså ikke særlig dyre. Og de er super gode til det her. De har en god konsistens. Og så tager vi en der lille smule lyser her. Sådan. Og vi tager en grålig en her. Den skal vi ikke have så meget af. Ej, her der kan man få meget for pengene. Man kan købe alle de her inde i. Den her, de koster, at hver, ja, det er ikke ret meget. 25 kroner for sådan en her. Og dem her, de koster, altså i Søsterne Green, dengang jeg købte dem, der kostede de 20 kroner stykket. 1988. Jeg ved ikke, hvad de koster i dag. Det er nok mere. Det er sølv på. Sådan der. Og så kører vi med klatten her. Sådan. Så har jeg den her, hvor der faktisk er lidt rester på. Den lægger vi lige på her. Bare sådan for sjov skyld, ikke? Sådan. Sådan. Vi kan se, så ser den sådan der ud til næste gang. Nej, der kan du selv se, Linda. Så. Jeg ved ikke, om I kan se det. Prøv at se, hvordan pladen ser ud nu.
ser den sådan lidt slidt ud, ikke? Jeg fik mig lige kørt væk her, så. Ja, det var da ærgerligt, Brita. Så. Nå. Nå, nu kører jeg lige den her på her. Så. Jeg ved ikke, om der er noget andet, man kan bruge. Jeg kender kun det der. Så. Nu skal I se den her. Hvad siger I så? Og læg mærke til det der sølv her, der giver sådan lidt shine i det. Ja, den er nemlig fed. Og så skal I se min rulle, den er også ret fed. Så det ruller vi lige ned her på igen, ikke? I kan se, der var noget farve der på den der også, ikke? Ja, den er fed. Så vil jeg godt have lidt brun på den her. Så nu tager jeg den der grålige elefant her. Der. Du må finde en god veninde med sådan en, Brita, så du kan få det prøvet. Nu kommer jeg brun i den her. Jeg tager den der Scorch Temper, som er den nye, ikke? Og så laver vi lige en pæn brun ud af det. Fordi brun og så den her blå her, det er altid godt, ikke? Jeg har desværre ikke nogen brun i den tyk farve, så det skal jeg nok lige have kigget på. Sådan. Sådan. Skal vi prøve at trække den af? Jeg kan også bruge sådan noget her, ikke? Og lave sådan nogle dutter på. Det kan man altid. Jeg vil godt have lidt mere af den der grå på. Ja. Sådan, så prøver vi at trække det der af. Sådan. I er velkomne. Ja, vi dutter lidt igen. Så.
Så skal I se her. Så fik jeg vist næsten den der gjort ren. Det her, det er jo simpelthen nærmest som at se et stykke gammel Ridderholm karton. Ikke? Det er simpelthen så fedt i min verden. Hva? Så prøver vi lige at lege lidt mere med det, fordi vi er ikke helt færdige. Men nu har vi fået lavet lidt karton her, vi kan bruge. Så næsten i hvert fald. Altså, I kan se, det her, det kan bare tørres af med en våd serviet, ikke? Så kan man gøre det her ren igen. Og en stencil lægger man bare ud i blød. Har du glemt, det var mandag? Jamen, det var da ikke godt, Susanne. Vi er ellers mange i dag, synes jeg. Hva? Det er dejligt. For de gider være med her. Så. Fordi. Nu har vi i hvert fald 1, 2, 3, 4. Vi kan kigge på her. Og så tager vi lige alle dem her væk. Fordi nu skal vi prøve at lege med noget foil på den. Jeg skal lige passe på, at det her ikke bliver væk. Og man kan også stemple på dem, og man kan gøre, hvad man vil, ikke? Jeg har taget noget foil, og så har jeg taget en limstift med. Er det den der, du tænker? Den hedder, hvad hedder den? Akrylfarve, Hobby Color. Dusty Blue hedder den her. Og så er der en grå her, den vil jeg også anbefale. Light Gray. Ikke? Jeg tror også, jeg har dem her i grøn. Der er også en anden, den lysegrøn. Mint Green hedder den her. At den er så sød. Den der nye kanin, den skal vi i hvert fald have. Jeg kan se, at Hobbygrås, de har ikke taget den der med hjerterne hjem. De har den nede ved hobbyboden. Så må det ikke også, det er der, vi skal holde øje med kaninen. Det er også nok også hos hobbyboden. Det tænker jeg. Det er lidt ærgerligt. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Men det ser ikke ud, som om Hobbygrås får de der. Og jeg ved ikke lige, hvad det er for noget, der sker med de der udgivelser. Der. Det er ligesom om, der kommer sådan en klat en gang imellem. Men det er også fint med det. Så. Den er bare vildt sød. Den skal jeg godt nok også, altså hjerterne, der, den har jeg godt nok indtil videre sprunget over, men det kan godt være, at jeg bliver nødt til det på et eller andet tidspunkt. Så. Han er bare sød, den der kanin der, eller hare, eller hvad han nu er. Jeg bliver nødt til lige at gøre dem her rene. Så må I lige hygge jer imens. Ja.
Ja, det er hyggeligt. Så kan I sidde og holde øje med, hvad jeg laver her. Det er godt. Vi kan hæppe. Sådan. Så mangler jeg lige den sidste her. Og den her. Har du så, Susanne? Det er rigtig godt med jer. Jeg kunne også bare lægge dem i et eller andet vandbad, men nu gør vi den lige ren. Så er det overstået. Og så kan de andre der tørre imens, ikke? Så mangler vi lige den her. Hæpper I? Jamen, det er godt. Det er dejligt. Ja, så glæder vi os ikke til convention her næste weekend. Jeg tror ikke, jeg skal lave ret meget. Jeg skal vist bare hygge mig, tænker jeg. Jeg skal vist kun have mit akvarelfarveværk med. Sådan. Så er det klart. Og så kan jeg sidde og øve mig på akvarelfarve. Og lave lidt sjov med dem. Ej, det lyder også hyggeligt, Susanne. Nå, men de her. Der har jeg sådan set tænkt mig, at der skulle noget foil på. Hvis jeg kan få det klippet ud. Det er altid svært. Jeg kan da rive det af, så. Sådan. Skal du ikke med? Se, vi kan starte med den her. Og så tager jeg min limstift. Stærk og hurtig, skriver de på den her. Og så laver jeg bare lige sådan lidt rundt omkring. Sådan. Og så går vi i gang her. Så får jeg sådan lidt folie på. Kan I se det? Ja, den skal nok bare gøres ren. Den er fyldt med alt muligt klister. Ja. Egentlig så skal man lige tælle til 10, inden man gør det her. Ikke? Sådan at det lige kan få lov til at sætte sig. Så. Ja, alle limstifter kan bruges. Se, så har jeg sådan noget foil rundt omkring. Det her, det var den billigste, jeg fandt op i gavlhuset.
Så. Den her, der tror jeg, jeg skal have gunmetallic på her i stedet for. Jeg tror ikke, jeg skal have sølv på. Man kan bruge hvilken som helst lim. Det er bare rigtig nemt med en limstift. Altså, det behøver egentlig ikke at være... Jeg finder bare på lidt sådan rundt omkring her. Sikkert, Britta. Der er ikke andet at få gøre end at prøve. Der sker jo ikke noget ved det. Det er kun papir. Det skal være folie, som kan bruge til lim. Det må ikke være det der til spellbinders. Men det kan være det, du får fra Wow, eller det kan være... Det her, for at være ærlig, så er det et, noget, jeg har fået ude fra Kina, Temu-ting. Den der. Den virker også fin. Det må bare ikke være den fra spellbinders til den der maskine der. Det virker ikke så godt. Men ellers så er det lige meget, hvad det er for noget folie. Og det skal heller ikke være for pænt. Hæ? Ja, jeg køber meget hos Temu. Jeg køber dog mest sådan nogle sjove ting, sjove t-shirt og ting til min camper og sådan noget. Ja. Det er sådan set det, jeg køber mest derovre. Det synes jeg er virkelig fedt. De har mange sjove ting. Badeforhæng og sådan noget. Rigtig fede ting. Så. I se, så har jeg fået sådan noget på der. Og det er ikke vildt meget, men det er der lige. Hej. Ja, god idé, Hanne. Den her skal have noget sølv. Men man kan altså også bruge sådan noget almindelig Karen Maria lim. Der skal man bare lige være opmærksom på, at det lige skal tørre, ikke? Sådan lidt, inden man kommer det på. Sådan. Vi kan godt prøve at folde det sammen. Fordi det skal jo ikke være så pænt. Sådan. De små, de vokser rigtig, rigtig godt. De er langt over dobbelt størrelse nu, og de har lige åbnet øjnene. Så.
Det er så fantastisk. Og det her guld, det bliver så lækkert, fordi nu bliver det jo forår. Så kan de jo være ude. Se lige den her. Ja. Det er vist ved at være vores favorit, den her, er det ikke? Den er super god. Det kan tage jo, Anita. Når de flytter herind om en uges tid eller halvanden, så skal I nok få dem at se og høre, ikke mindst. Den her, den er virkelig blevet god, ikke? Den her, der tror jeg også, vi kommer det andet på. Den der gunmetallic her. Eller skal vi prøve at finde noget guld? Det kan vi jo prøve at finde. Jeg kan finde en åbning på den her. Ja, det synes jeg da, I skal. Dem her, det bliver lavet til noget for torsdag, fordi der er frigivelse af noget. Jeg ved faktisk ikke, hvad der bliver frigivet meget af det. Jeg har noget, som er mit, som bliver frigivet. Jeg tror, der kommer mere. Jeg er ikke helt med på det, for det er jo ikke mig, der laver dejen op til gavlhuset mere. Det gør de selv nu. Så jeg har kun de ting, som jeg sådan har sendt derop. Sådan. Så det er jeg lidt spændt på at se, hvad der kommer. Faktisk. Jeg har set noget, men jeg kan ikke huske rækkefølgerne og sådan noget af det. Hvis du tager det for eksempel, hvis du skal bestille noget, så køb det til Wow embossingpulver. Det virker også. Dem der hedder Wow. Hvis det er oppe i gavlhuset, Solbrit, så skal du have fat i dem, der hedder Wow. De er ikke særlig dyre. Der kan man få sådan en pakke for 25 kroner. Tror jeg det er. Sådan. Ja, du må ud og samle flasker, så du kan få en gel plate, altså. Der er ikke noget at gøre. Så. Så bliver det også godt, det her. Sådan. Hvad? Hvad har vi mere? Den der. Og den her. Ikke? Den her kan man ikke se, hvor flot den er, fordi man bliver sådan lidt distraheret af det der orange noget. Ikke?
Sådan. Så. Så kan man bedre se den der. Den der ved jeg ikke lige helt, den bliver meget gul, ikke? Så, men det er meget forskelligt. Sådan. Det var dagens pensum, damer. Skål med jer. Ja, vi må lige se. Det kan godt være, det ender med et eller andet. Men den er rigtig pæn alligevel. Vi må sådan kigge på det, når vi når torsdag. Nu kan de her få lov til at tørre rigtig godt, inden vi når til, til torsdag. Og så skal vi prøve at lege med nogle nyheder. Nogle hemmeligheder. For øvrigt, hvis man har sådan noget foil her, så kan man jo også bruge det. Ikke? Det fungerer også godt. Det her. Ikke? Det kan man altid bruge. Ikke? Man kan tage sådan en der, og så kan man gøre sådan der, så sidder den fast der på det her maling. Fordi det ikke er helt tørt endnu. Ikke? Sådan. Det er fordi, der kommer nyheder på torsdag, Lisbeth. Ja, det er 5 år. Ja, Berit 5 år her. Ikke? Det er fordi, jeg kan ikke afsløre de der nyheder for jer på onsdag, vel? Det går ikke før torsdag. Ellers så tror jeg, at jeg bliver upopulær. Nå. Sådan. Så hvis man har det der, så kan man også bruge dem. De her flager her. Sådan. Og I siger det ikke til nogen? Nej, det tænkte jeg nok, I ikke gjorde. Men den går nok ikke. Nu skal det her lige have lov til at tørre, inden det klister helt sammen. Der kommer simpelthen nyheder i anledning af convention, så kommer der nyheder på torsdag. Sådan at dem, som ikke kommer til convention, de også har en chance for at se dem. Så kommer de torsdag. Nu skal den her lige vaskes lidt, og så skal den her i min pakke igen, ikke? Men tak for i aften. Og så ses vi. Jeg skal nok lægge op, hvornår det bliver torsdag. Jeg ved ikke lige, hvornår Mette hun laver lancering. Det kan jeg ikke helt styre, det der. Og som sagt, så ved jeg ikke helt, hvad der kommer. Jeg har kun noget af det. Det, som jeg selv har været med til at lave. Så I må holde øje med både det ene og det andet. Men I kan godt spare sammen, fordi det er godt, og desværre så er det ikke helt så billigt, fordi at det ting koster penge nu om dagen. Og jeg vil helst have så meget som muligt, så desværre, den her skal jeg også lige have klippet ud. Så desværre så koster det.
Sådan. Se, der var også en pange ind fra eftermiddag. Nå. Ja. Ved du hvad? De forsvinder heller ikke. Nej, ja, det kan jeg godt love dig. De bliver de næste par år, fordi jeg tænker, man skal købe lidt ad gangen. Men det ser jeg alt sammen på torsdag. Hey. Kan I have det rigtig godt, og tak fordi I gad at kigge med. Hej hej.